I denne video kan vi gennemgå, hvad der sker fra I bestiller en ordre til I sender modtageren derhjemme. Jeg kunne godt bruge noget lys, som er til at have med rundt omkring. Inden på Lys & Lup har de en hel kategori af opladelige lamper, som man kan bruge, også selvom der ikke lige er en stikkontakt i nærheden. Her er en fix lille model. Lampad Mini hedder den. Den tager jeg. Så skal jeg bare gennemføre handlen, udfylde navn og adresse og sådan noget. Dejligt, jeg kan vælge at betale med MobilePay. Sådan, så er det gjort. Så er det bare at glæde sig til pakken kommer. Det er så her, vi behandler alle indkomne ordrer, der kommer på webshoppen. Når jeg har fundet varen, så dobbelttjekker jeg på ordersedlen, om det er den rette vare, jeg har fundet. Og når jeg har tjekket det, så pakker jeg varen sammen med ordersedlen. Sætter jeg pakke sedlen på. Og så er varen ellers klar til at blive sendt.